Hej kære forældre, så er vi klar med en oversigt over, hvilke voksne, der har ansvaret for hvilke årgange. Det er jo sådan, at vi organiserer os på en måde, så at det er årgangens voksne, der har hele ansvaret for alle årgangens børn. Det betyder ikke, at begreber som kontaktperson og klasselærer, de er udfaset, men det betyder, at det er en fælles opgave for årgangsteamet at sikre, at alle børn har det optimale udbytte af at komme herhen. I den kommende uge, der vil de årgangsteams, vi har sammensat, og som I kan se i det vedhæftede link herunder, ja, de vil planlægge, hvordan de organiserer sig på årgangen, og hvem der har ansvaret for hvad. Når ugen den er gået, så vil vi lave en udmelding herfra, både på, hvem kontaktpersonerne er, og vi vil også sende elevskemaerne ud til jer. Jeg vil lige sige lidt om, hvorfor vi organiserer os, som vi gør med årgangens voksne til årgangens børn. Det gør vi for at gøre det mindre sårbart, når vi er nødt til at flytte voksne rundt. Det er selvfølgelig ikke planlagt, at vi vil i løbet af året skifte voksne ud, men det kan være nødvendigt. Dels ved naturlig afgang, men det kan også være ved, at der er en bestemt opgave i et andet team, som kalder på den kompetence, som læreren eller pædagogen har. Og så er vi nogle gange nødt til at omorganisere os i løbet af året. Og der er det rigtig vigtigt, fordi vi ved, at relationen betyder rigtig meget, at vi også har skabt en bred relation til alle årgangens voksne. Hvis I har spørgsmål til den organisering, vi laver, eller hvis I har spørgsmål til den teamsammensætning, som er listet herunder, ja, så er I velkommen til at skrive til mig. Min e-mailadresse er i bunden. Tusind tak, fordi I kiggede med, og rigtig god sommer til jer.